die Haushalt der Ihnen über die Herren Norm. Ich krieg die. Ja, de gør ikke noget. Jeg synes bare, det lyder så ulækkert. Når man har været her et stykke tid, får man dårlig ånd. Fy for pokker. Så er det roligt, mand. Hvordan ved I, det er den samme? Er vi fortrolige? Det er vi vist. Han har en signatur. Ja, signatur? Han skalperer den. Ja, det er nattevagten nede fra 03. Alarmen er gået i gang. Vi udfordrer hinanden. Ja, du kan bede mig om alt, og jeg kan bede dig om alt. Den, der ikke tør, har tabt. Du skal garanteret bare møde en eller anden. Jeg tænkte på, hvorfor. Hvad fanden laver du? Martin sagde, du skulle være med det samme. Du må altså meget undskyld med det om din kæreste. Ja. Du må altså få ham til at holde op. Martin? Jeg vil ikke gøre dig unødigt nervøs, men hvis det her er, hvad jeg tror, det er, så står der en meget farlig person i mørket lige bagved, der ånder dig ned. Nej! Nattevagten kommer her i biografen.